Hello there and welcome back to your Danish lesson. Today we are going to continue the previous lesson and learn even more verbs and how to put these verbs in different tenses. So we will put them in infinitive, present, past, and past participle. So let's grab a piece of paper and a pencil and let's write everything together. So the first word is at begynde, to begin, to begin. At begynde, at begynde. At, at, b, e, g, y, n, d, e. At begynde, at begynde. And present, jeg begynder, jeg begynder. I begin, jeg begynder. Jeg begynder. Jeg begynder. I begin. Or he begins. Yes. Han begynder. He begins. And jeg begyndte. Jeg begyndte. I began. I began. Jeg, J-E-G, begyndte. Begyndte. Og jeg har begyndt. Jeg har begyndt. Eller jeg er begyndt. I have begun. I have begun. Yes. Jeg har begyndt. Har begyndt. Begyndt. There's not so much room on the paper. Yes. So, at begynde, to begin. Jeg begynder, jeg begynder. I begin. Or he begins. Jeg begyndte, jeg begyndte. Jeg begyndte. I began. I began. Jeg har begyndt. Jeg har begyndt. I have begun. I have begun. Yes. And next. At bo. At bo. To live. To live somewhere. At bo. I et hus. To live in a house. Yeah. Jeg bor. Jeg bor. Nej, at bo. At bo. At bo. To live. At bo. At bo. I hus. To live in a house. At bo. Jeg bor. Jeg bor. I live. I live. Jeg bor. Jeg bor. Jeg bor. And jeg boede. Jeg boede. I lived. I lived. Jeg boede. Jeg boede. Jeg har boet. Jeg har boet. I have lived. I have lived. Yes, I have lived. Jeg har boet. Jeg har boet. Jeg har boet. Yes. So, at bo. At bo. To live. Jeg bor. Jeg bor. I live.
Jeg boede, jeg boede, jeg boede. I lived, I lived. Jeg har boet, jeg har boet. I have lived, I have lived. In Aarhus. Yes, for many years. So, next. And just remember that all the words will be in the description if you have any trouble seeing it here on the screen. Yeah, good. So, at fortsætte, to continue, to continue. At fortsætte, fortsætte, at fortsætte, at fortsætte. Jeg fortsætter, jeg fortsætter, jeg fortsætter. I will just write fortsætter, and you can just put jeg, J-E-G, in front of the word. Fortsætter, fortsætter. F-O-R-T-S-A-T-T-E-R, fortsætter, fortsætter. Jeg fortsætter, jeg fortsætter. I continue. And jeg fortsatte, jeg fortsatte, jeg fortsatte. F-O-R-T-S-A-T-T-E. I continued, I continued. Jeg fortsatte, jeg fortsatte. And jeg har fortsat, jeg har fortsat. I have continued, I have continued. Fortsat, fortsat. Jeg har fortsat, fortsat, fortsat. Ja. At fortsætte, at fortsætte. To continue. Jeg fortsætter, jeg fortsætter. I continue, I continue. Jeg fortsatte, jeg fortsatte. I continued. Jeg har fortsat, jeg har fortsat. I have continued. Yeah. And at bringe, to bring. At bringe. At bringe. B-R-I-N-G-E. At bringe, at bringe. Jeg bringer, jeg bringer. Jeg bringer. Jeg bringer. Jeg bringer. Jeg bragte, jeg bragte. I brought, I brought. Jeg bragte, bragte. B-R-A-G-T-E. Jeg bragte, jeg bragte. Jeg har bragt, jeg har bragt. I have brought, I have brought. Food for everyone. Bragt, jeg har bragt. Bragt, B-R-A-G-T. Bragt, bragt. Ja. At bringe, at bringe. To bring, to bring. Jeg bringer, jeg bringer. I bring. Jeg bragte, jeg bragte. I brought, I brought. Jeg har bragt, jeg har bragt. I have brought, I have brought. Ja. Jeg har bragt mad til alle. I brought food for everyone.
bruge, to use. At bruge, bruge. At bruge. At bruge. B-R-U-G-E. At bruge, at bruge. Jeg bruger, jeg bruger. I use, I use. Jeg bruger. B-R-U-G-E-R. Jeg bruger. Jeg brugte, jeg brugte. I used. Jeg brugte. B-R-U-G-T-E. Jeg brugte, jeg brugte. Jeg har brugt, jeg har brugt. I have used, I have used. B-R-U-G-T. Jeg har brugt, brugt. Ja. At bruge, at bruge. To use. Jeg bruger, jeg bruger. I use. Jeg brugte, jeg brugte. I used, I used. Jeg har brugt, jeg har brugt. I have used, I have used. Yes. And one more. At danse, at danse. To dance. At danse. D-A-N-S-E. At danse, at danse. To dance, to dance. Jeg danser, jeg danser. I dance. Jeg danser. D-A-N-S-E-R. Jeg danser. Jeg dansede, jeg dansede. I danced, I danced. D-A-N-S-E-D-E. Dansede. Oh, and jeg har danset. I have danced. I have danced. Jeg har danset, danset. D-A-N-S-E-T. Danset, danset, danset. At danse, at danse. To dance. Jeg danser, jeg danser. I dance. Jeg dansede, jeg dansede. I danced, I danced. Jeg har danset, jeg har danset. I have danced all night. Jeg har danset hele natten. All night, hele natten. Yeah. And now I'll take the back side of the paper and write some more. Yeah. And next, at rejse, at rejse, to travel. Yes, at rejse. A-T-R-E-J-S-E. At rejse, at rejse. To travel. Jeg rejser, jeg rejser. I travel. I travel. Yes. Or he travels. He travels. I travel. Jeg rejser. Jeg rejser. R-E-J-S-E-R. Jeg rejser. Han rejser. I travel. He travels. Ja. Jeg rejser. Jeg rejste. Jeg rejste. I traveled. I traveled. Jeg rejste.
Jeg rejste. Jeg rejste. And jeg har rejst. Jeg har rejst. I have traveled. I have traveled. Jeg har rejst. R-E-J-S-T. Rejst. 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 Yes. At rejse. At rejse. To travel. Jeg rejser. Jeg rejser. I travel. Or he travels. And jeg rejste. Jeg rejste. I traveled. I traveled. And jeg har rejst. Jeg har rejst. I have traveled. I have traveled. Yeah. And at gå. At gå. To walk. To walk. Did we not have that the last time? No. Oh, okay, we'll take it again anyway. At gå. At gå. To walk. At gå. G-O. Gå. At gå. Jeg går. Jeg går. Jeg går. I walk. Or he walks. He walks. Ja. Jeg går. Han går. Jeg går. I walk. He walks. Går. G-O-R. G-O-R. Jeg gik. Jeg gik. I walked. I walked. Jeg gik. Gik. G-I-K. Jeg gik. And jeg har gået. Jeg har gået. I have walked. I have walked. Ja. Gået. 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 Ja. At gå. At gå. To walk. Jeg går. Jeg går. I walk. Jeg gik. Jeg gik. I walked. I walked. Jeg har gået. Jeg har gået. I have walked. I have walked. Yes. At følge. At følge. To follow. To follow. At følge. A-T-at. Følge. F-Ø-L-G-E. Følge. At følge. Jeg følger. Jeg følger. I follow. I follow. He follows. Følger. Jeg følger. Han følger. Ja. F-Ø-L-G-E-R. Følger. Jeg fulgte. Jeg fulgte. I followed. I followed. Fulgte. Fulgte. F-U-L-G-T-E. Fulgte. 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 I followed. I followed. Jeg har fulgt. Jeg har fulgt. F-U-L-G-T. Fulgt. Fulgt. I have followed. I have followed. I have followed. At følge. At følge. To follow. Jeg følger. Jeg følger. I follow. Or he follows. Jeg fulgte. Jeg fulgte. Jeg fulgte. I followed. I followed. Jeg har fulgt. Jeg har fulgt. I
have followed. I have followed. Yes. And at forklare. At forklare. To explain. To explain. Explain. At forklare. At forklare. F-O-R-K-L-A-R-E. At forklare. To explain. To explain. Jeg forklarer. Jeg forklarer. Jeg forklarer. The same word, just add an R. Forklare. Jeg forklarer. Forklare. I explain, or he explains. Forklare. Jeg forklarer. Han forklarer. And jeg forklarede. Jeg forklarede. I explained. I explained. Forklarede. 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 Jeg forklarede. I explained. Jeg har forklaret. Jeg har forklaret. I have explained. Yes. Forklaret. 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 I have explained. I have explained. Yeah. Okay. At forklare. At forklare. To explain. Jeg forklarer. Jeg forklarer. I explain. He explains. Jeg forklarede. Jeg forklarede. I explained. I explained. Jeg har forklaret. Jeg har forklaret. I have explained. I have explained, yes. So, next. At smile. At smile. To smile. At smile. At smile. S-M-I-L-E. At smile. To smile. At smile. Jeg smiler. Jeg smiler. I smile. He smiles. Smile. Jeg smiler. Smiler. Han smiler. Jeg smiler. Smiler. Jeg smiler. Jeg smilede. Jeg smilede. I smiled. I smiled. Smilede. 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 S-M-I-L-E-D-E. Smilede. Jeg smilede. Jeg har smilet. Jeg har smilet hele dagen. I have smiled all day. Smilet. Smilet. S-M-I-L-E-T. Smilet. Smilet. Jeg har smilet. Ja. At smile. To smile. Jeg smiler. I smile. He smiles. Jeg smilede. Jeg smilede. I smiled. I smiled. Jeg har smilet. Jeg har smilet. I have smiled. I have smiled. And at le. At le. To laugh. To laugh. At le. At le. L-E. Le. Laugh. At le. Jeg ler. Jeg ler. I laugh. He laughs. Jeg ler. Han ler. L-E-R. Ler.
Jeg lo. Jeg lo. I laughed. I laughed. Lo. L-O. Lo. Jeg har leet. Jeg har leet. I have laughed. I have laughed. Leet. L-E-E-T. Leet. Leet. Yeah. So, at le. To laugh. Jeg ler. Jeg ler. I laugh. He laughs. Jeg lo. Jeg lo. Jeg lo. I laughed. I laughed. Jeg lo. Jeg har leet. Jeg har leet. I have laughed. Jeg har leet så meget af den vittighed. I have laughed so much of that joke. Yeah. Okay, so next. At håbe. At håbe. To hope. To hope. At håbe. At håbe. At håbe. H-O-B-E. At håbe. Jeg håber. Jeg håber. I hope. I hope. He hopes. Håber. Jeg håber. Han håber. Håber. H-O-B-E-R. Håber. Håber. Ja. Jeg håbede. Jeg håbede. I hoped. I hoped. Jeg håbede. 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 H-O-B-E-D-E. Håbede. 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 And jeg har håbet. Jeg har håbet. Yeah, I have hoped. I have hoped for a long time. Jeg har håbet længe. Håbet. Jeg har håbet. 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 Ja. Godt. At håbe. To hope. Jeg håber. Jeg håber. Han håber. I hope. He hopes. Jeg håbede. Jeg håbede. I hoped. I hoped. Jeg har håbet. Jeg har håbet. I have hoped. I have hoped. Yes. And take a new piece of paper now. Good. And at holde. At holde. To hold. To hold. At holde. Holde. Et glas vand. At holde et glas vand. To hold a glass of water. Ja. At holde. At holde. At holde. At holde. Jeg holder. Jeg holder. Jeg holder et glas vand. I hold a glass of water. He holds a glass of water. Han holder et glas vand. Jeg holder. H-O-L-D-E-R. Jeg holder. And jeg holdte. Jeg holdte. Jeg holdte et glas vand. I held a glass of water. Yes. Jeg holdte. H-O-L-D-T-E. Jeg holdte. Jeg holdte. I held. Ja. Jeg har holdt. Jeg har holdt. I have held. I have held. Jeg har holdt. H-O-L-D-T. Jeg har holdt. Jeg har holdt.
holde, at holde. To hold. Jeg holder, han holder. I hold, he holds. Jeg holdte, jeg holdte. I held. Jeg holdte hans hånd. I held his hand. Jeg har holdt, jeg har holdt. I have held, I have held. Yes. At huske, at huske. At huske, at huske. To remember, to remember. At huske, at huske. At huske. To remember. Jeg husker, jeg husker. I remember. He remembers. Ja. Han husker, jeg husker. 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 Yes. Jeg huskede, jeg huskede. I remembered. Jeg huskede, huskede. H-U-S-K-E-D-E. Huskede, huskede. Jeg har husket, jeg har husket. I have remembered. I have remembered. Husket. H-U-S-K-E-T. Husket, husket. Jeg har husket min tandbørste. I have remembered my toothbrush. Yes. At huske, at huske. To remember. Jeg husker. Han husker. I remember. He remembers. Jeg huskede. Jeg huskede. I remembered. I remembered. Jeg huskede. Jeg har husket. Jeg har husket. I have remembered. I have remembered. Jeg har husket. Ja. Jeg har husket. Jeg har husket. Husket, husket, husket. Yes. And at køre, at køre. To drive. At køre, at køre. At køre. K-Ø-R-I. At køre, at køre. Ja. Jeg kører, jeg kører. I drive, he drives. Jeg kører, han kører. K-Ø-R-I-R. Jeg kører. Jeg kørte, jeg kørte. I drove, I drove. Jeg kørte, jeg kørte. Kørte. K-Ø-R-T-I. Jeg kørte, jeg kørte. Jeg har kørt, jeg har kørt. I have driven, I have driven. Jeg har kørt, jeg har kørt. Jeg har kørt. Kørt, kørt, kørt. Kørt, kørt. Oh. I have driven. Yes, I have driven. I have driven. Jeg har kørt, kørt. K-Ø-R-T. Kørt, kørt, kørt. Okay. At køre, at køre. To drive. Jeg kører, jeg kører. Han kører. I drive, he drives. Jeg kørte, jeg kørte. Jeg kørte. I drove, I drove. Jeg har kørt, jeg har kørt. I have driven, I have driven.
Jeg har kørt mange kilometer. I have driven many kilometers. Or miles. Ja. Kørt. And at synge, to sing. To sing, synge. At synge. A-T-S-Y-N-G-E. At synge. Jeg synger. I sing. He sings. Synger. S-Y-N-G-E-R. Synger. Jeg sang. I sang. Jeg sang. S-A-N-G. Jeg sang. Jeg har sunget. I have sung. Ja. Jeg har sunget. S-U-N-G-E-T. Sunget. Jeg har sunget. At synge. To sing. Jeg synger. Han synger. I sing. He sings. Jeg sang. I sang. Jeg har sunget. I have sung. Ja. And at slappe af. To relax. At slappe af. It's two words. Slappe af. Relax off is what you would probably directly translate it into. But let's just write it. You wouldn't say that, so just to relax. At slappe af. You can't just say at slappe. It's not correct. Danish. So at slappe. S-L-A-P-P-E and A. At slappe af. Jeg slapper af. I relax. He relaxes. Ja. Jeg slapper af. S-L-A-P-P-E-R and A. E-F-A. Second word. Ja. Slapper af. Jeg slappede af. I relaxed in his presence. Yeah. I relaxed. Jeg. In Danish. Slappede af. Jeg har slappet af. I have relaxed today. Jeg har slappet af i dag. S-L-A-P-P-E-T. Slappet af. Godt. At slappe af. To relax. Jeg slapper af. I relax. He relaxes. Jeg slappede af. I relaxed. Jeg har slappet af.
I have relaxed. Yeah. And at lege, to play, at lege, L-E-G-E, at lege. Jeg leger, I play, he plays. Jeg leger, han leger. L-E-G-E-R, leger. Jeg legede. I played. Legede. L-E-G-E-D-E-D-E. Legede. Jeg legede. Ja. Og jeg har leget hele dagen. I have played all day. Ja. Leget. L-E-G-E-T. Leget. Ja. Godt. At lege. To play. Jeg leger. Han leger. I play. He plays. Jeg legede. I played. Jeg har leget. I have played. Yeah. So let's turn this paper and continue. Okay. At nyde. To enjoy. At nyde. N-Y-D-E. At nyde. Jeg nyder. Han nyder. I enjoy. He enjoys. Nyder. N-Y-D-E-R. Nyder. Jeg nød. I enjoyed. Jeg nød. N-Ø-D. And nød, N-Ø-D can actually also mean nut. A nut. Yeah. The noun. Nut. Yeah. But as a verb, it is nød. Jeg nød. Yeah. I enjoyed. Jeg har nyt. I have enjoyed. Yes. Nyt. N-Y-D-T. Nyt. I have enjoyed our meeting. Jeg har nyt vores møde. Jeg har nyt. N-Y-D-T. Ja. At nyde. To enjoy. Jeg nyder. I enjoy. He enjoys. Han nyder. Jeg nød. I enjoyed. Jeg nød. I have enjoyed. Jeg har nyt. Ja. Okay, so next. At vise. To show something. At vise noget. At vise. V-I-S-E. At vise. Yeah. To show. Ja. At vise. Jeg viser. Ja. I show. Viser. Or he shows. I show. Ja. Han viser. V-I-S-E-R. Viser. Jeg viser.
Jeg viste, jeg viste. Han viste, jeg viste. V-I-S-T-E. Jeg viste, jeg viste. Jeg viste. Jeg har vist. Jeg har vist. V-I-S-T. Jeg har vist. Ja. At vise. At vise. At vise. To show. Jeg viser. Jeg viser. I show. Or he shows. He shows. Han viser. Jeg viste. Jeg viste. I showed. I showed. How to do it. Jeg viste, hvordan det skal gøres. Jeg har vist. Jeg har vist. I have shown. I have shown you everything. Jeg har vist dig alt. Jeg har vist dig alt. I have shown you everything. Yes. And at møde. At møde. To meet. To meet. At møde. At møde. At møde. At møde. M-Ø-D-E. M-Ø-D-E. At møde. Jeg møder. Jeg møder. Jeg møder. I meet. He meets. Jeg møder. Han møder. M-Ø-D-E-R. Møder. Jeg møder. Han møder. I meet. He meets. Jeg mødte. Jeg mødte. I met. Jeg mødte. M-Ø-D-T-E. T-E. Jeg mødte. I met. I met. I met someone. Jeg mødte en. Jeg har mødt. Jeg har mødt. I have met. I have met. Jeg har mødt. M-Ø-D-T. Mødt. Jeg har mødt. Yes. At møde. At møde. To meet. Jeg møder. Jeg møder. Han møder. I meet. He meets. Jeg mødte. Jeg mødte. I met. I met. Jeg har mødt. Jeg har mødt. Jeg har mødt. I have met. And at besøge. At besøge. To visit. To visit. At besøge. At besøge. At besøge. B-E-S-Ø-G-E. At besøge. Jeg besøger. Jeg besøger. I visit. He visits his mother. Han besøger sin mor. Jeg besøger. B-E-S-Ø-G-E-R. Besøger. Besøger. Ja. And jeg besøgte. Jeg besøgte. I visited. I visited. Jeg besøgte. Besøgte. B-E-S-Ø-G-T-E. Besøgte. Besøgte. Jeg besøgte. Ja. Jeg har besøgt. Jeg har besøgt. I have visited. I have visited. Jeg har besøgt. Besøgt. B-E-S-Ø-G-T. Besøgt. Jeg har besøgt. At besøge. At besøge. To visit. Jeg besøger. Han besøger. I visit. He visits.
Jeg besøgte. Jeg besøgte. I visited. I visited. Jeg har besøgt. Jeg har besøgt. I have visited. I have visited his mother. Jeg har besøgt hans mor. Yeah. Okay. And at ringe. To call. To call someone on the phone. At ringe. På telefonen. Ja. At ringe. At ringe. At ringe. Or to ring someone. You can say that too in English. At ringe. R-I-N-G-E. At ringe. To call or ring. Yes. Jeg ringer. Jeg ringer. Also be ring the doorbell. Ringe på dørtelefonen. Jeg ringer på dørtelefonen. I ring on the. Yeah, the button. Yeah, okay. On the doorbell. On the doorbell, yeah. Jeg ringer. Jeg ringer. På telefonen. På dørklokken. On the phone or on the doorbell. Jeg ringer. Jeg ringede. Jeg ringede. I called. Yeah. I called my mother yesterday on the phone. Jeg ringede til min mor i går på telefonen. Ja, jeg ringede. Ringede. R-I-N-G-E-D-E. Jeg ringede. Jeg ringede. It reminds me I have to call her. I didn't actually call her yesterday. Godt. Jeg har ringet. Jeg har ringet. Jeg har ringet. I have called. I have called. Jeg ringet. R-I-N-G-E-T. Jeg har ringet. Jeg har ringet. Ja. At ringe. At ringe. To call. Jeg ringer. Han ringer. I call. He calls. Jeg ringede. Jeg ringede. I called. Jeg ringede. I called. Jeg ringede. Jeg har ringet. Jeg har ringet. Til tandlægen. I have called the dentist. Jeg har ringet til tandlægen. Yeah. So there's just room for one more. Let's see here. So, at sende. At sende. I think it's actually easier to take a new piece of paper. So there's not many left, but they can't be there, all of them. So, at sende. At sende. To send. To send. At sende. To send a letter. At sende et brev. Sende. At sende. At sende. S-E-N-D-E. At sende. Jeg sender. Jeg sender. I send. Jeg sender. Sender. Jeg sender. Or he sends. Han sender. Jeg sendte. Jeg sendte. Jeg sendte. S-E-N-D-T-E. Jeg sendte. I sent. I sent a letter. Jeg sendte et brev. Jeg har sendt. Jeg har sendt. I have sent. Sent.
sent, sent, ja. At sende, to send. Jeg sender, I sent. Or he sends, And jeg sendte, I sent. Jeg har sendt, I have sent. Ja. Sende, sender, sendte, sendt. Ja. And sidde, at sidde, to sit, to sit, to sit. At sidde, at sidde. At, S-I-D-D-E, at sidde, at sidde. Ja, at sidde. Jeg sidder, I sit, he sits. Sidder, han sidder, he sits. Sidder, S-I-D-D-E-R, sidder, jeg sidder. Jeg sad, I sat, jeg sad. Sad, S-A-D, sad. Sad, jeg sad. Jeg har siddet, Ja. Jeg har siddet, S-I-D-D-E-T. Jeg har siddet og ventet hele dagen. I have sat and waited all day. Ja. Siddet, sat. I have sat. Jeg har siddet. Yes. And at hjælpe, to help. At hjælpe. At hjælpe. H-J-A-L-P-E. At hjælpe. Jeg hjælper. I help. Jeg hjælper. Hjælper. Same word, just add an R. Hjælper. Jeg hjælper. I help. He helps. Jeg hjælper. Han hjælper. He helps. And jeg hjalp. I helped. Jeg hjalp. H-J-A-L-P. Jeg hjalp. And jeg har hjulpet. I have helped. Hjulpet. H-J-U-L-P-E-T. Jeg har hjulpet. I have helped. Hjulpet. Ja. At stå. To stand. At stå. S-T-O. At stå. To stand. Jeg står. I stand. He stands. Han står. Jeg står. S-T-O-R. Står. Yeah. I stand. He stands. Jeg stod. I stood. Jeg stod. S-T-O-D. Stod. Jeg stod. Jeg har stået.
Jeg har stået. I have stood. I have stood. I have stood. Yes. Jeg har stået. S-T-O-E-T. Stået. Jeg har stået. I have stood. At stå. At stå. To stand. Jeg står. Han står. I stand. He stands. Jeg stod. Jeg stod. I stood. I stood and stared. Jeg stod og stirrede. Jeg har stået. Jeg har stået. I have stood. I have stood here so long. Jeg har stået her så længe. Yes. And the last one, the second to last one, at opdage, at opdage, to discover, at opdage, at opdage, O-P-D-A-G-E, at opdage, at opdage. Jeg opdager. I discover. He discovers. Jeg opdager. Han opdager. Opdager. O-P-D-A-G-E-R. Opdager. Yes. And jeg opdagede. I discovered. Yes. Jeg opdagede. O-P-D-A-G-E-D-E. Jeg opdagede. Jeg har opdaget. I have discovered. Jeg har opdaget. O-P-D-A-G-E-T. Opdaget. Jeg har opdaget, hvad du er ude på. I have discovered what you're up to. Yes. And let's just think of one more, so we have 30. That's a good round number. Jeg har vasket. At vaske. To wash. At vaske. V-A-S-K-E. To wash. Jeg vasker. I wash. He washes. Yes. Jeg vasker. Han vasker. V-A-S-K-E-R. Vasker. And jeg vaskede. I washed. Vaskede. V-A-S-K-E-D-E. Vaskede. Jeg vaskede. I washed. Jeg har vasket. Vasket. I have washed. Vasket. V-A-S-K-E-T. Vasket. I have washed. Yes. Jeg har vasket mit tøj i går. I have washed my clothes yesterday. Yes. At vaske. To wash. Jeg vasker. Han vasker. I wash. He washes. Jeg vaskede. I washed. Jeg har vasket.
I have washed. I have washed. Washed, washed, washed. Yes. So, it is now time for my lunch break, so we will end the lesson here. It has been quite a long lesson today, so I hope you enjoyed it, and if you have any questions to this lesson, feel free to write me in the comment section, and I'll see you again very soon for the next lesson. Have a wonderful day.